Jamen, mit navn er Niels Møller Jensen. Jeg er 29 år og arbejder til daglig her i Nordea Aalborg som privatrådgiver, hvor jeg håndterer private kunders dagligdagsøkonomi. Altså noget af det, som jeg altid har syntes har været helt vildt interessant, det er, hvordan vi bedst kan stille vores kunder i forbindelse med et boligkøb. Mange tænker, at det der med at gå ud og købe sig en bolig, det er noget, alle de i en eller anden grad kan. Men der er vildt mange aspekter af det, vildt mange regler, og derfor også ekstremt vigtigt, hvordan at man ligesom bliver vejledt i det. Jeg føler, at jeg bruger min uddannelse hver eneste dag, jeg går på arbejde. Vi bliver jo på uddannelsen trænet i forskellige ting, alt fra kundehåndtering til begreber, som jeg bruger i min dagligdag. Og det er jo sådan, at i vores finansbachelor, så er du ude og prøve kræfter med det i din praktikperiode. Og det, allerede der kan man mærke, hvor god en ballast det egentlig er, man har med fra den undervisning, der er kommet. Hver eneste dag bruger jeg de ting, jeg har lært fra uddannelsen. For det første, så vil jeg fremhæve det her med, at man rent faktisk får lov til at prøve tingene i praksis i en praktikperiode. Det er virkelig bare alfa og omega for mig, at man ligesom fik hænderne ned i bolledejen og fik lov at mærke på egen krop, hvad det egentlig er, man går ind til, når man står på den anden side af uddannelsen. Derudover så synes jeg, at det er helt vildt fedt, at selvom at den jo er specialiseret, forstået på den måde, at jeg er blevet uddannet bankrådgiver, jamen havde jeg nu efter min praktikperiode fundet ud af, at det var ikke det, jeg skulle være, så var der stadigvæk mulighed for, at man kunne skifte retning til for eksempel ejendomsmægler eller forsikringsassurandør eller hvad det kunne være. Så på den måde, så synes jeg bare, at det er en mega fed uddannelse, der giver ekstremt mange muligheder, også i forhold til, hvis man skal skifte karrierevej senere i tilværelsen.